Du lytter til Jagten på Jesus med mig, Charlotte Rørt. I dag vælger mange at finde frem til en, der kan formulere sig for dem og hjælpe dem på vej i deres jagt på tro, på Gud, på Jesus. En af dem, mange følger, er forfatter og musiker Lars Muhl. Sådan helt enkelt vil jeg egentlig gerne høre dig, hvornår det gik op for dig, at Jesus er til. Jamen altså, ligesom de fleste andre, der er dybt og så videre, det var jo noget, vi havde. Vi havde jo kristendomsundervisning i skolen. Det ved jeg ikke, om man har mere, men det havde vi jo faktisk. Og det hed kristendom. Så der fik vi jo, vi startede simpelthen med det gamle testamente, og så gik vi op, og så rundede vi af med det nye testamente. Men da min søster døde, jeg var 9,5 år, hun var 6, det var i 1960, der skete der simpelthen en lang række ting, som jeg ikke vil komme nærmere ind på her, men det gjorde simpelthen, at jeg blev, nærmest skal man sige, åndeligt hudløs, vil jeg kalde det. Og på den måde fik åbnet op for det, som jeg vil kalde det religiøse liv i mig, uden at vide, at det var det, der skete. Ikke? Ja, for det er jo ikke de ord, man ligesom sætter på dengang. Men kunne du mærke, at der var en med dig? Altså, fordi ja, der er der jo mange børn, der kan. Jamen helt sikkert, det kunne jeg. Men jeg kunne ikke definere det før, at der skete til mig også en helt vidunderlig ting, da jeg var 14 år, hvor jeg var i en forfærdelig tilstand. Og der fik jeg med en anonym post, en lille bitte bog af Hasrat Anayat Khan, en sufimester, hvor I bare slog op sådan helt tilfældigt, og det var nogle aforismer, så stod der, hvis du vil komme os i møde, så vil vi bøje os og løfte dig op. Og for mig var det simpelthen et svar fra himlen på en eller anden måde. Det var englen eller Jesus, eller hvad du vil. Så det blev starten faktisk på min... Ja, og du ved jo stadig ikke, hvem der sendte dig den bog. Til dig. Ja, ja. Det aner jeg simpelthen ikke. Men jeg kan nemlig ikke huske, at jeg som barn har haft fornemmelsen af, at der var noget, eller en engel, eller hvad børn nu formulerer det som. Men det er der bare rigtig mange børn, der har den her klare viden om, at der er en tilstedeværelse. Der er en sammen med mig, eller ved siden af mig, eller en, der passer på. Altså det er jo helt klart, at vi som børn har den adgang meget lettere, end vi får os ind. Men ofte så tror jeg, der skal en voldsom oplevelse til, både som børn og som voksne, at hvor man lige pludselig faktisk, uden også der at vide det, ligesom det er et slør, der bliver trukket til side, og hvis man har anlæg for det, kan man sige det på den måde, eller måske hvor det ligger lidt længere fremme i skoene end ved andre mennesker, så vil man også have en tendens til måske at gå åbenbaringer i møde. På en anden måde end normal. Det er svært at tale om, fordi der jo virkelig ikke findes noget sprog for det. Nej, og det er jo også, hvad er det, vi kan huske tilbage, når vi ser tilbage, der river børn? Altså, hvordan er det lige, vi sorterer i det, ikke? Altså, Det synes jeg nogle gange, man bliver overrasket over, hvad man ikke husker. Jeg synes, det var en så kontant oplevelse. At det for mig fik det nogle jo helt også lige så kontante konsekvenser, for jeg kunne ikke passe min skolegang. Nej. Så derfor kan jeg stadigvæk mærke det. Fuldstændig tydeligt, hvor isoleret jeg blev efter den hændelse, men måske også derfor, at jeg mere søgte indad end udad. Men der, da du så søger indad, så finder du jo også noget. Det er jo det, der er så fuldstændig ubegribeligt et eller andet sted. Jamen, det ved jeg ikke, om det er. Ja, det er det måske, hvis man ikke... Altså, jeg tænker, der er nogen, der spørger mig, hvad laver du egentlig, Lars? Også noget. Så, jamen, jeg er astronaut. Du er astronaut? Nå, jamen jeg rejser bare indad i det indre univers, i stedet for i det ydre. Ja. Og fordi jeg tænker, at det er så meget større derinde, altså end vi måske normalt går, fordi vi altid er så udadrettede i alt, hvad vi foretager os. Ikke? Vi løber fra Herodes til Pilatus, hver gang vi har et problem, ikke? Eller ringer til den ene og ringer til den anden, hvor vi måske... Altså jeg tænker, jeg havde en bedstemor, hun sagde altid til mig, Lars, sæt dig ned og træk vejret rigtig dybt. Og tæl til 20. Hvor svært kan det lige være? Mm-hmm. Altså, der er man jo allerede i gang med at orientere sig et andet sted end udad. Fordi man sætter sig lige ned og... Ikke? Og det er jo det, vi kalder snusfornuft, ikke? Ja, altså det er jo sådan noget, man altid har vidst. Men vi lever selvfølgelig i en anden tid, og der er meget mere fortravlhed og stress, og også netop, at der er så meget, der kræver vores opmærksomhed uden for os selv. Så derfor er det jo selvfølgelig også let at undgå at gå indad, ikke? Men der, når du går indad, der
også i hvert fald det sprog, du bruger, der er det jo meget Jesus, der er med. Altså, der er meget, jamen, meget altså, af det, du fortæller, der, det er jo forankret i hvert fald sådan, så det indgangen for mange af os andre er jo det, du skriver om Jesus. Så kan vi ligesom tage Jesus i hånden og gå med ind i. Det er meget tidligt, der blev det simpelthen min, skal man sige, min helt, ja, eller min storebror, og jeg mener, at Jesus, godt ord, storebror. Ja. Ja, Jesus, ja, er vores storebror på den, ja, måde. At, og jeg synes, det er så tydeligt, når man begynder at læse det nye testamente, og specielt med ud fra det arameiske sprog, som jeg har studeret i mange år nu, som er ligesom en nøgle til at også, kan man sige, at forstå mange af de ting i nye testamente, som måske kan forekomme uforståelige, men hvor han jo, altså noget, som er meget forståeligt, synes jeg, og som jeg mangler, eller jeg savner lidt, at blive en aktuel virkelighed blandt os kristne, det er, følg mit eksempel, og I, ja, kunne gøre større gerninger end jeg. Det altså siger bare, han jo faktisk, ja. Det er en sætning, ja, som jeg tænker, den har jeg har faktisk aldrig hørt den udtalt i en kirke. Fordi den opfordrer os jo til, altså ligesom ikke kun at gå hen i kirken og vide, hvornår vi skal rejse os op og sætte os ned. Og det kan være svært nok. Ja. Det kan være svært, ja. Men det vil jo lidt svare til, at man måske fik at vide, at hvis du er i himmerige, så skal du stå på hovedet 2 gange om dagen, mm, og det skal helst være med fru Jensens kogebog, mm, op på fødderne, ikke? Og så skal du nok komme ind. Og det giver jo ingen mening. Nej. Så det er ikke et spørgsmål om den ydre ting. Det er igen et spørgsmål om at henvende sig i det der departement, som Jesus jo også siger i Nyt Testamentet. Husk, himmeriget er inden jer. Og i Thomas evangeliet bliver det udvidet med, og alle steder omkring jer. Ja. Og det synes jeg har været spændende, fordi så bliver man, lige pludselig får man opmærksomheden fra, at himmeriet skulle være et sted oppe i skyerne et eller andet sted. Vendt mod, at vi faktisk har den virkelighed inde i os. Og for mig, der er det en direkte linje til det, der står i første Mosebog, hvor der står, vi er alle født i Guds billede. Mm. Og det er det billede, Jesus henviser til, når han siger, himmeriet er inde i jer. Og når man tager det arameiske ord, altså det, der er vanvittigt spændende, det er, at når man så opdager, hvad det arameiske begreb for himmerige, hvad det indeholder. Så selve ordet? Så er det, altså, Malkutah de Shemaya. Så bliver man det svimlende for en, fordi at der ligger så mange ting derinde. At det er sådan helt kvantefysisk, altså. Hvad ligger der derinde? Jamen, du ved, arameisk, det er bygget op af røde ord. Og Malkutah, der er et rodord, der hedder Malk, som også er et rodord, hvor ud af Malaki, engel, budbringer, konge, den store, den ene, den udvalgte kommer. Og det Shem ejer. Shem, det betyder sådan set livets, det er det lys, eller den bevidsthed, som Jesus taler om, vi ikke må sætte under en skæppe. Det er også det lys, som der bliver sagt, Johannes, først var ordet, og ordet var hos Gud, blandt andet. Det er det ord, der bliver talt om, det er det Shem. Det lyset, og det er Shem, det er lige så meget bevidsthed og identitet. Det er vores Guds bevidsthed, vores Guds identitet. Og Aya, det Shem Aya. Aya betyder, som aldrig kan forgå. Det vil sige, det er en evighed, en evighedsvirkelighed i os, som simpelthen er det billede af Gud, hvor i vi er skabt. Og som er der. Og som aldrig kan forgå. Ja. Når vi forlader den her verden, så forlader vi vores kroppe, som bliver til jord, og kommer til jordskabet. Men den jeg-bevidsthed, som ligger inde i hjemme, altså gudbevidstheden, den rejser videre. Den rejser tilbage til der, hvor den kom fra. Fordi det ligger også i hele den forståelse af, ud fra den mysterietradition, som vi formoder, Jesus kom fra. Nemlig, at alt på et tidspunkt vender tilbage til sit udgangspunkt. Og det gælder også for det, som vi to og andre mennesker ved at se og sender ud. Det returnerer også til os. Konsekvensen af det, vi gør, det vi siger og foretager os, det vender på et tidspunkt tilbage til os. Og hvis vi kunne tage bare den ting til os, så ville verden se fuldstændig anderledes ud. Fordi så vil man begynde at tænke over, hvad er det, jeg gør? Hvad er det, jeg siger? Altså, vi har meget mere, vi influerer meget mere på virkeligheden, end vi er klar over. Og det var et af Jesus' allervigtigste budskaber, som også kommer meget tydeligt frem i Thomas' evangeliet. Hvordan er det, han siger det, Lars? Fordi der er jo ikke ret mange, der hører det helt på den måde. Så er det fordi, det er svært for os at forstå den måde, han får det formuleret på? Fordi du har jo netop arbejdet med aramæisk, mm-hmm, som jo ikke er det sprog, de fleste teologer kan, eller
eller læser Bibelen på, så er det derinde i den formulering, han har på aramæisk, du kan høre de her ting. Nej, nu skal du høre. Du ved godt, hvis du skal læse som til teolog i dag, så lærer du hebraisk på universitetet. Men du kan faktisk tage til Israel i dag, hvor hebraisk er jo et søster, en lille søster eller et barn af aramæisk, ligesom arabisk er. Ikke? Og inde i alle tre sprog, der ligger denne her, kan man sige, hemmelighed gemt. Men hvis du tager til Israel og taler med folk, der taler hebraisk normalt som hverdagssprog, så vil de fleste slet ikke kende til det. Nej. Du skal faktisk ind i rabbinernes verden, de kender til det. Og det er en viden, som er gået tabt i den kristne verden, så at sige, at hebraisk også gemmer på den hemmelighed, at ordene har så mange lag, som de har. Og det er en af grundene til også, at når man læser de græske oversættelser af Nye Testamentet, at der er så meget, der er gået tabt, fordi dem, der har skulle oversætte det ud fra et aramæisk oplæg, de vil have haft meget svært, men måske hvis de ikke har forstået nøglen, så vil de sige, hvad skal vi vælge? Jamen, du skal ikke vælge en af de betydninger, som der kan være 7-8 betydninger på et ord. Du skal lave et sammensurium af de betydninger, og så skabe. Og derfor bliver det så poetisk, når man begynder at forstå det. Og det er jo det, der er så fascinerende. Altså, Charlotte, du skal vide, at hver eneste dag, og jeg skal nok være med at trætte jer mere derude, fordi det er nørdet, det her. Jamen, det er ikke trættende for mig. Du kan ikke trætte mig med hverken aramæisk eller jesus. Men det er altså fordi, at det, hver eneste dag, det er ligesom en nyt, altså der åbner jeg et nyt blad, eller vender et nyt blad i den bog, og så må jeg bare være fuldstændig ved at gå bagover nu. Hold op, står det også der? Og jeg vil faktisk gå så langt og sige, at det hele står i Nye Testamentet, hvis vi ellers gider at fordybe os. Hvad mener du med det hele? Alt, hvad vi har brug for i det her liv. Både når vi ønsker at forstå, hvem vi er, hvorfor vi er her, hvor vi kommer fra, hvor vi skal hen, og hvilke muligheder vi har. Og det er dem, Jesus han hentyder til, når han siger, at de, der har ører, hører, dem, der har øjne, se. Det, jeg siger, det er det, han mener. Det, jeg siger, det har mange flere lag. Min fars rige har mange boliger. Der er mange andre universer. Mange andre bevidsthedsplaner, vi kan. Altså, det er på mange måder en virkeliggørelse af mange af de teorier, som kvantefysikerne i dag, de står og har teori om. Det var en levende virkelighed på Jesu tid i de mysterier tradition. Og det kan vi lære noget af. Kan du tale det aramæisk, som det ville have lyttet, da Jesus levede? Nej, det kan jeg ikke. Altså, hvis jeg skal tale aramæisk, så bliver det med aarhusiansk accent. Det lover du for. Og du er sikker på, at Jesus ikke havde talt det, altså, Lars? Altså, det der er jo frygtelig ensomt, når man giver sig ind i sådan noget fuldstændig vanvittigt, som at prøve at sætte sig ind i det aramæisk sprog, det er, at du har ikke nogen at tale med. For der er ikke ret mange, der taler det i dag. Altså, for dem, der gerne vil vide noget om det her sprog og høre det udtalt, så kan jeg faktisk anbefale at se Mel Gibsons ellers meget barske meget, meget voldelige Passion of Christ. Ja. Men der taler om, at man jo gået virkelig til yderligheder for at lære sproget, så du hører faktisk Jesus og disciplinen tale sproget, og det er virkelig smukt. Ja. Det var en stor oplevelse for mig. Ja. Så der kan du høre det. Nap, taya, malilasle, ara. Babaita. Behekela. Ahodati, ko jehudin, med kapitsin tamma. Sheav. Kan du selv tale det lidt, Lars? Eller læse jamen noget altså, højt af det? Jamen, ja, det kan jeg da godt. Ja. Altså, vil du gøre det? Ja, det vil jeg da gerne. Altså, nu kan vi bare tage lidt her, ikke? Abvun vas maja net kadash shmak tete malkutar. Og de ord, det er Fader vor, du som er i himlen, og så videre, ikke? Nechve sabwa akwana vas maja ab bara. Havlan lakma sunyanan yamwana. Vaspulan haibain aikana dab knan sekwa kai yabain. Vela talan sunyana ela patsan min bisha. Metol dilaki malkuta vayala vasputa la alam almin. Amen.